Kunne du tænke dig at eje en luksusbolig i Sydspanien? Det er nok et spørgsmål, der er let at svare. Det kan de fleste. Men kunne du også godt tænke dig at slippe for alt besværet og alt vedligeholdelse og alt det, der gør, at mange danskere siger nej til at købe noget her i Sydspanien? Jeg hedder Jakob, jeg har startet 5to1, jeg har en baggrund som advokat. Det hele startede med, at min familie og jeg fandt en delebolig, og pludselig blev det en god idé. Pludselig er det blevet til en forretning. Vi bor i Spanien i dag. Vi finder luksusboliger, drømmeboliger, vi gør en kæmpe indsats for at finde den rigtige bolig, og så finder vi dig. 5to1 er et delekoncept, hvor 5 familier deler en bolig. Vores system indebærer, at du har dine egne ting i boligen, det vil sige, når du kommer ned, jamen så står de ting, som du har sat op i din lejlighed, du har dit eget tøj, du har dit eget golfsæt, du har en racercykel, børnenes og puslige badedyr. Alt er i boligen, vi tager det væk, når du tager hjem. Alle familier inden for 5to1 har 10 uger hver. Man har én bolig, man er 5 familier, og man deler på kryds og tværs. Du skal forestille dig, at man ejer noget 100%, men du har kun betalt en brøkdel af prisen. Vi holder informationsmøde den 24. oktober kl. 19. Du kan tilmelde dig på www.5to1estate.com, eller du kan skrive til os på info@5to1estate.com, eller du kan ringe til mig på 521 79 521. På mødet der vil vi fortælle om, hvordan man kan dele boliger med reelt ejerskab, hvordan man har 10 uger hver, hvordan bagagen er i boligen, så man aldrig skal have den med hjem igen, hvordan man kan få 100% luksus til en brøkdel af prisen. Vi har nye boliger på programmet, men først og fremmest så skal vi høre om dine boligdrømme. Vi håber, du deltager. Det plejer at være super hyggeligt, det plejer at være en stor succes, og vi glæder os rigtig meget til at se dig den 24. oktober kl. 19. Vi ses.